Hej. Hej alle sammen. Og velkommen. I dag der laver vi en lille vlog, fordi vi skal ned til fodbold i Esbjerg. FB mod Sønderjyske. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta, vamos a la playa. Vi har taget gutterne med ned til bold. Ja. FB! Det er bare ind. Det var ind. Ja. Så så kommer tierletterne på banen. Thank you.
Som I nok kan se, så pisser vi af de tam. 1-0. Det gør han ikke i dag. De spillede også som en stor bunke lort. Og Robin Søder er nok rettens værste fodboldspiller. Ja. Han er nok skyldig, det tager så meget. Tak fordi I så med. Jeg husker lige at like os. Og det er jo, som I nok ved, så er det jo nok... Der står lige en dreng der. Så er det jo vores første blog, og I må gerne komme med nogle kommentarer, hvad der er godt og, godt og dårligt. Ja, det ville være rigtig rart. Ja. Jeg synes, det ville være lort, så sig det til os. Ja. Så prøver vi at lave det næste bedre. Det har været godt, så sig... det er fandme godt, det der. Et eller andet. Respekt. Flot lavet. Ja. Og som I nok kan se, så det er koldt som bare fanden herude, så vi slukker nu. Ja.